Nej. Det er nok den første video på min kanal. Jeg har lige været i jump, x-jump, hvad man skal kalde det. Så lærte jeg at lave backflip, og så fik jeg bare lidt til at lave en tutorial på det. Ja. Vi skal bare starte med at varme op. Det kan være bare hoppe. Vi skal bare hoppe, så det bliver varmt. Så vi skal bare komme op og bare gøre det. Så lige varme op, ikke? Måske have lavet mange springfest. Du ved, man skal ikke hoppe på det. Men ja, bare lige varme op, ikke? Så det skal jeg så. Og vi så hiver den væk. Og så holder vi tilbage. Og så har jeg hele rundt. Så jeg får spidsen af faktisk til svinge armene og gå læne sig tilbage. Og det er en god øvelse. Og så kan I gøre det samme bare med benene. Så de kommer ind. Jeg lægger den bedste til stedet, men det skal jeg så helt på den. Så skal jeg lige af. Så er jeg helt til det. Så må jeg gå med det igen. Så skal jeg så og så næste skridt er, at vi skal hoppe ned og så komme rundt. Vi får rundt bagover. Det er. Og så vi hører den hoppe der. Så det er sådan, den skal vi på, og så den der bag. Den der. Og så kan jeg så prøve at hoppe lidt. Og så kan jeg faktisk selv finde ud af det. Ja, det er ikke sådan, vi har lært det, men ja. Så skal jeg så prøve at tage åbne den. Så vi prøver udenom. Så skal jeg så vende det. Jeg kan det. Og så er det bare. Jeg bliver lige tør. Men så er det god inde måske at komme enten nogen til at hjælpe jer. Så først skal I gøre det med en hånd. Og så skal I bare stå selv, når jeg skal gøre det, og så kan I gøre det eller lave en skumkravl. Ja. Så kan jeg lave det. Det er den, der skal til. Og den andre, der er bedre, men jeg prøver bare.